Jeg har en tår om mit øje, for rigtig med en grad. Min bedste ven var en lorteforræder. Jeg kan ikke stole på nogen mere. Jeg er alene i verden her. Hvad vil du gøre, udover at gøre din pik lidt større? Du tilhører den slemme gruppe mennesker. Den gruppe mennesker er dem som er svensker. Yeah. Dit livstørst udtør. Du er nu endnu sværere end før. Hvor skal du hen? Vil du ønske kunne glemme dig? Smasher billedet her, du vil ønske millionær. Men du svigtede mig, jeg kan høre dit skrig. Løns du ikke gjorde det forbi. Får mig til set, den var fucking fejlfri. Jeg er aftager, modtager en masse sager.